Goddag og velkommen til min politiske blog. Jeg vil sende dette her som en slags nytårshilsen, og så samtidig ligesom bygge op med hensyn til status på de ting, der skete i 2008. Vi er jo netop nu konfronteret med situationer i Mellemøsten, hvor flere nationer er ved at vise deres muskler. Og det har jo senest været blandt andet Irak med hensyn til efterfølgende reaktioner, nu hvor USA er begyndt at ville trække sig ud. Det er jo klart, det er jo en konsekvens af Obamas politik, og det er jo også det, som han har lovet befolkningen, at man selvfølgelig vil forsøge at få trukket sig ud så hurtigt som muligt. Det har jo pludselig vakt til nogle tanker hos mange af de militante muslimske grupper, og det ser vi jo også ganske tydeligt i forhold til hele Gaza-problematikken, hvor Hamas jo forsøger at vise muskler over for Israel. Man tolker sågar de våbenhvileaftaler og muligheder for våbenhvile som værende svaghedstegn, og det er jo typisk. For dem, som har historisk tæft, vil de vide, at vi faktisk tilbage i 80'erne havde samme problem. Dengang var det i forhold til kommunismen, at man havde et problem med at formidle den politik, man faktisk havde, indtil Ronald Reagan sådan set viste et meget barsk ansigt, og dermed også fik stoppet meget af den diskussion, som efterfølgende blev til, at Gorbachev kunne formidle murens fald i Østberlin, Vestberlin og bagefter sammenlægningen af Tyskland. Alle disse ting melder jo et meget alvorligt spørgsmål. Fordi vi kan alle sammen ønske hinanden godt nytår, jubi, vi er alle sammen i godt humør, det er fint nok, det skal vi alle sammen også være. Men vi er nødt til at tage stilling til en meget alvorlig problem, som er ved at vise sig også i Danmark og i flere andre europæiske lande. Vores tolerance bliver i øjeblikket brugt til at formidle nogle budskaber, som vi ikke ønsker. Vi ønsker ligestilling, vi ser partierne snakker om at lave ligestilling, man laver ligestillingskonferencer med videre. Men når der så bagefter er nogen, der udtaler sig på særdeles formørket vis omkring vores kultur og vil nedbryde kvindernes rettigheder, så er der mange, der holder kæft. Og jeg beklager, jeg er nødt til at sige det ret groft. Jeg synes, det er simpelthen uanstændigt, at vi ikke holder fast ved nogle idealer, der hedder demokrati, lighed, ligestilling og rettigheder for alle parter. Vi er altså nødt til at markere os i det nye år og vise, at vi vil en ny strategi, ikke kun tom tale og en statsminister, der rejser over hele Danmark. Eller rejser hele Europa, for han er ikke i Danmark. Og det hjælper ikke noget, at folk de regner med, at et læserbrev i Ekstrabladet nok skal løse det eller alle mulige andre ting. Vi er nødt til at få en ny politisk ledelse. Og derfor må realiteterne også være, nu hvor vi sådan set melder os til en vinter, der skal afslutte den mørke tid, det er okay. Vi er nødt til at melde de politiske realiteter, som blandt andet er, at vi vil have en ordentlig redaktionel linje, når det gælder vores rettigheder her i samfundet. Vi skal ikke ligge under for terrorlovgivningen, hvor man pludselig begynder at have, at udenlandske magter kan kræve, at danskere bliver udleveret i forhold til handlinger. Det er ikke for at forsvare, at man overhovedet kan være nazist, som det var i det enkelte tilfælde, men vi er nødt til at bevare vores frihedsidealer i Danmark. Grundloven. Jeg har lavet en blog, som også omhandler den danske grundlov, netop på blogspot.com, fordi grundloven faktisk kun bliver læst i juni måned, hver gang der er grundlovsdag. Så fejrer folk grundloven, og bagefter så bliver den sådan set smidt væk. Mit nytårsbudskab, uden manuskript og uden officielle oplæg, det er, at vi må lære at tolerere, at vi godt kan være uenige, men vi må så sandelig også kræve, at når folk er uenige i vores frihedsidealer, så bruger de enten den lovlige form for demonstration eller de lovlige former for debat, og ikke at man lige pludselig bruger vold, trusler om vold, at man taler ned om det andet køn, altså kvinder, i det her tilfælde, eller for den sags skyld også, at kvinder taler ned om mænd. Det er jo fuldstændig ligegyldigt, hvilken part der er tale om. Vi er nødt til at være ærlige over for os selv. Hvis ikke vi gør noget ved det her, så er det noget, der vil æde os op indenfra. Og derfor er det også klokkeklart, at vi har brug for en ny regering, vi har brug for en synlig statsminister, vi har brug for en opposition, som i det hele taget holder op med at lave alle de forbistrede forlig, og som begynder at arbejde på reel politik. Vi ønsker ikke kun, at Danmark skal være stoppet som land, indtil der er overstået den her klimakonference. Vi har masser af ting, vi skal tage hånd om.
Nu er regeringens politik langt om længe ved at vise sit sande ansigt, nemlig at arbejdsløsheden kommer, fordi man ikke har forberedt sig i en tid, hvor det gik opad. Der har man ikke sørget for at spare op til de dårlige tider, som kommer nu. Så altså, alt det tomme snak, det er det, vi skal stoppe nu. Og så skal vi sørge for, at 2009 bliver et rigtig godt år, hvor vi optimistisk arbejder frem imod, at vi altså kan få en regering, som enten arbejder for befolkningens interesser, eller i hvert fald, så må vi have et folketingsvalg. Alt det fis og snak, og at man udnævner nye ministre, som skal have alle mulige kompetencer, og bagefter viser sig at danse efter en helt anden partis pibe, det nytter heller ikke noget. Vi ønsker en bred regering, der kan formidle et budskab fra midten af dansk politik. Men vi ønsker så sandelig, at der skal være respekt omkring vores værdier, at der skal være respekt omkring Danmark, vi kan være stolte af, og så skal vi så sandelig også sørge for, at når vi nu har hørt de forskellige nytårstaler, både fra dronning Margrethe og fra statsministeren, at vi formidler de positive værdier, og vi kommer videre med dem. Hvis du og hvis jeg gør vores del til, at det her bliver et godt år, så har vi chancen for, at 2009 kan blive det bedste år. Lad os dog arbejde frem efter, både personlig udvikling på det personlige plan, men så sandelig også, at vi i det hele taget kan få tingene til at fungere. Ikke kun på det lovlige mæssige, altså det der med, at tingene skal komme som en lovregel, og det skal komme inden for København. Lad dog for pokker fornuften sejre ude i lokalsamfundet. Når man skal have fundet nye metoder til saltning af veje, så lad os dog tænke utraditionelt. Altså alle de lange taler, der fylder tre avissider. Jeg ser, at vores egen borgmester hernede i Sorø har skrevet tre sider i Sorø-posten, og jeg skal selvfølgelig have læst alle tre sider, men altså, man bliver overrasket, fordi hvad der tidligere godt kunne lade sig gøre på én side, og sådan der på to sider, det skal nu fylde tre sider. Jeg forestiller mig, at vi snart udgiver en hel avis på 32 sider for at fortælle en nytårstal. Det begynder at minde mere om festtaler, end det egentlig gør noget som helst andet. Og det er også okay, man må gerne have festtaler. Men vi skal sørge for, at vi ikke altid kun fylder hinanden med en masse ord. Og der kommer altså et lokalt kommunalvalg her, som jeg selvfølgelig håber, at vi får styrket Socialdemokratiet lokalt. Det er en anden side af sagen. Men jeg håber også, at folk virkelig vil tage sig tid til at debattere rigtigt. Altså, se dog for sagerne frem. Se dog at møde de politikere, som I støder på her i det nye år. Sørg for at være aktiv og tage del i det demokrati, I har fået givet. Altså, vi viser jo kun politikerne, at vi er interesseret i det her demokrati, hvis vi gider at vise os, og hvis vi gider at være aktive, når vi får en chance for det. Så hvad der måske lyder som sådan lidt, man braller ud, det er altså, vi skal sørge for at værne om vores værdier. Vi skal sørge for, at det bliver til reel handling, når både du og jeg går ud i samfundet, og når vi reagerer sammen med andre mennesker, så skal vi altså sørge for, at de grundlæggende værdier, der har vi altså styr på tingene. Så jeg håber, at alle får et rigtig godt nytår, og jeg vil så gå på aftenvagt, fordi det er så mit lod. Og jeg skulle lige have uploadet det her i hvert fald før, at nytåret satte ind. Så tak til jer, fordi I følger mine blogs. Jeg håber selvfølgelig, I følger dem alle sammen. Igen, xr.com/henrik, så vi kunne se en samlet oversigt over alle mine forskellige blogs. Og jeg håber, at alle vil få et rigtig godt nytår. Sørg nu for at passe rigtig godt på med det her fyrværkeri. Hvis I skal udskyde af, så sørg for at have sikkerhedsbriller på. Sørg for, at I ikke er møghamrende stive, når I skal ud og lave det der, fordi det hænger sgu ikke sammen. Altså, skal man fyre noget nytårskrudt af, så skal det gøres i en tilstand, hvor man er i stand til at følge tingene. Så tak for i år, og på gensyn i 2009. Mange tak. Hej hej.